Hej alle sammen. I dag der vil vi lige lave en video, hvor vi viser, hvordan man sikrer sin byggegrund med Grief Prevention. For at gøre det, så har man brug for en guldskål til at claim med. Det er også en god ting at have en pin med, så man kan se, hvor der er claime. For eksempel her, jeg vil se, det er administratoren, som har claimet her. Vi løber lige ned og finder et sted, hvor vi kan bygge. Allerførste gang man skal claim, og jeg mener allerførste gang, der kan man nøjes med at bruge en kiste. Det gør det en lille smule mere enkelt. Jeg vil se, der har vi hele Peace. Hej Peace, vil du hjælpe mig? Ja. Se, nu prøver jeg at sætte en kiste her, og automatisk så claimer den et område udenom. Og den viser det med glowstone. Jeg vil se, der er hele Peace. Lad os se, om han kan ødelægge noget herinde. Tror jeg ikke, han kan. Nej. Det er ikke rigtig guld og glowstone. Det er bare for at vise, hvor man claimer henne. Vi kan lige prøve her. Vi bygger en lille fold og sætter en gris her. Sådan der. Kan du slå den ihjel, helt please? Nej, det må du ikke. Det er godt. Man kan også gøre sin grund større, hvis man vil. Så bruger man sin guldskovl. Man højreklikker på det ene hjørne ude i glowstonen. Så højreklikker vi igen lidt længere væk. Se, nu er området udvidet. Vi kan prøve at tage vores pind, slå i jorden. Vi kan se, det er mig, der ejer det. Nu siger vi, at jeg fortryder her, hvor jeg har bygget. Så nu vil jeg flytte det. Abandon claim. Så mister man det claim, hvor man står på. Vi kigger. Ingen, der ejer det her. Og helt please, han kan ødelægge det. Han kan sikkert også slå grisen ihjel. Det kan han. Vi kan for eksempel claim et nyt område heroppe. Denne gang, der bruger vi ikke kisten. Ej, der døde grisen. Nu bruger vi bare guldskoven. Højreklikker på det ene hjørne. Og den viser med diamantkryds, at det er det første hjørne på ens claim. Tager det andet område der. Og nu har jeg claimet et område. Og nu kan hele please ikke længere ødelægge det. Hvis man på en eller anden måde kommer til at trykke for mange gange med sin guldskål, så kan man altid nulstille ved at tage sin pind og slå i jorden. Så er den nulstillet. Og så kan man bruge sin guldskål igen. Tak fordi I så med. Håber at det var til hjælp. Hej.